Håber ikke, du laver noget under bæltestedet. Nå. Så skal jeg lige skrive en ny halv time ind, eller helvede svar. Åh, jeg er fandme trav. Altså, jeg vandt DM med en luderjoke. Hvad er din plan med det her? Det er dig, der har booket mig til din datters konfirmation. Du er helt væk, jo. Altså, har du ikke googlet mig? Nej, jeg siger. Nå, okay, jeg skider og pisser ud over det hele halvvejs i mit act. Det er din anden. Men du har ikke googlet mig, så du aner ikke, hvad der kommer til at ske i aften, jo. Det er, altså... Prøv at, så kommer jeg ind, så starter jeg, så spørger jeg hende pigen, der skal konfirmeres. Kan du lige stand-up? Nej, det havde jeg. Nå, det bliver sindssygt. Det er en fantastisk god bookning, vi har fået lavet her. Og så bliver altid sådan nogle rige pikhud, jeg kom ud til. Og jeg selv, kom, ja, da jeg blev konfirmeret jeg, fra Jylland, det var sådan noget billigt noget. Vi fejrede det på kinesisk buffet. Ja, ja, så... Ja. Fedt. Det er din livret, det kan jeg høre. Det, Min mor var sådan, det har du altid drømt om, og det kan jeg ikke lige huske, jeg har sagt. Jeg vil bare gerne spise billigt.